Goddag, hvem snakker jeg med? Du takker deg med Gøbel, det vet du da også godt. Nå, goddag, Gøbel. Ja, men goddag, Gøbel. Akka Gøringe. Og din Gudi. Det går det godt nok i, for den går til med Tortenskjold. Det går det godt nok. Dette er min tipoldefar, Torgen. Er det Tortenskjoldet? Ja, det er det. Ah, Ja, det er det. Han er på tændstikkerbakken. Prøv at se, han brænder også godt. Der, prøv at kigge. Prøv at se, Gøbel. Gøbel, nu slipper du av. Ja, Din fod, den brænder jo. ja, det gør den. Nej. Ja, Var Tortenskjold en kriger, eller hvad? ja, det var han. Han var en meget god kriger. Meget godt der. Kender I ham? Eller kender du ham? Jeg har da hørt en del om ham der. Ja, Han er da det sikkert en stor mand. ja, det er han. En manse. Ja, Ja, Gøring. han var også jæger. Han plejede at skyde sådan nogle gøringdyr, der hedder tronteaber. Hvordan så de ud, Gøbel? Det er lidt forskelligt. Jeg kan jo prøve at tegne det. Nå jo, du kan ikke se det. Nej, det er noget værre noget. Ja, men jeg kan tegne det til dig næste gang du kommer med på besøg. Så kan vi få en vejsbier. Ikke? Jo, Gøbel, det skal vi da have. Ja, det skal vi. Hvordan går det med din lille bror? Det går da godt nok, ja. Han er lige blevet murer. Han kan mure mit hus og min svinestal. Hvordan gør det med din lillebror, Petra? Det går godt nok af. Han har lige fået en... Hvad har han lige fået? Han har lige fået koldkopper. De har den lige fået et... Har han lige fået skuldkopper? Ja, i øjet. Det må det gøre ondt. Skal han til lægen? Ja, det skal han. Skal du ikke det? Nej, for jeg er ikke skuldkopper. Jo, måske, fordi jeg har lidt ondt i tarmen. Jeg fik den for hårdt af Günther i går. Selvom jeg har kone og bøgerne. Jeg fik bare lyst til at få den i røven. Kender I ikke det, hva'? Jo, Gøbel, det kender vi godt det. Kan Karen godt lide at få den i numsehullet? Ja, Gøringe, det kan hun godt. Okay, ja. Hvordan går det med din bedstemor da? Det går da godt nok. Hun er lige blevet kørt ned, og jeg skal til begravelse. Er det ikke sødt? Hvad gør en? Ja, jo, det er det der. Nå, men Gøring, hvordan synes du stedet vi sidder i der? Gøring, Gøbel. Jeg synes, det er godt nok, ja. Som du kan se. Prøv at se, der er for eksempel et træ der. Og et træ der. Og så er der for eksempel også et skattekort. Eller Det er da noget værre, noget der stod der på det. der står Flemming Gøringsson er død. Men nok om den snak. Jeg kunne faktisk godt lide manden. Han var god til at lave kartoffelbønner. Jamen, det var noget vartet noget det. Ja, det var det. Ja, Gøring, hvordan går det med Tortenskjoldet? Det går da godt nok, ja. Gør det? Ja. Er han ikke din far? Nej, min far hedder ikke Tordenskjold. Han hedder Tordenskilt. Jamen, vi ses nok, Gøren. Ja, Gøbel, vi ses da sikkert en dag. Ja, det gør vi i Ja, Legoland, eller hos Tordenskjold måske. Ja. Det er da helt klart, det du siger. Ja. Gøringe. Ja, vi ses, Gøbel. Vi ses, Gøbel. Vi ses, Gøring. Gøren.